I fredags så vi endnu en gang, hvordan Allan Simonsen gik videre i Vild med Dans. Og en stor del af Allan Simonsens succes skal selvfølgelig tilskrives Ekstra Bladet. De har nemlig for et par uger siden lanceret Allan-alarmen, som er en lille tjeneste til dig, der gerne vil stemme Allan Simonsen videre i programmet, men ikke gider se det. Og det er en skide god idé. Her på Revolver har vi stjålet ideen, og vi skaber nu Bullshit-alarmen. Det er en lille tjeneste til dig, der gerne vil have glæde af alt Ekstra Bladets bullshit, men ikke gider læse avisen. Det du gør, det er, du sender en sms til 1212 med teksten bullshit. Så vil du modtage en sms hver eneste gang Ekstra Bladet skriver noget bullshit. Ganske enkelt. Og lad os se, om det virker. Den her tjeneste, så er der bullshit i Ekstra Bladet. Så smart er det altså. Det betyder, at du kan være... Så er der bullshit i Ekstra Bladet. Det betyder, at du kan være på farten, men stadig få så er der bullshit i Ekstra Bladet. Men stadig få glæde af alt Ekstra Bladets bullshit. Så er der bullshit i Ekstra Bladet. Det koster kun 1 krone. Plus almindelig sms-takst.